Det er altså utroligt, at der er nogen, der stiller op og frivilligt får nogle tæsk. Men det gør Rudi Markussen, og det har han gjort i mange år. Og han har faktisk klaret sig rigtig, rigtig godt. Rudi, på forsiden af Lokalavisen Bil og Bolig på Amager, der er der en flot artikel med dig, hvor det er, at der står, at du er i forrygende form. Hvad kræves der for at blive det? Hård træning 2 gange om dagen i flere måneder. Hvordan går det ellers med dig? Hvad er dine fremtidsudsigter? Jamen altså lige nu, der træner jeg efter mit comeback, jeg vandt sidst. Der træner jeg videre op mod en ny kamp. Regner med, at jeg skal bokse i oktober måned. Og hvem er det, du skal bokse imod? Jamen det ved vi ikke endnu. Der er nogle forskellige muligheder. Der er et par stævner, jeg kan deltage i. Så lige nu, der snakker vi om... hvad der er smartest at gøre, og så bokser vi en modstander der, som er en på af modstanderen på stigen på vej op. Ikke? Hvem er din promotor i øjeblikket? Det er Sauerland. Nisse Sauerland. Og hvordan er han over for dig? Er han rar og venlig og skaffer dig en masse penge og en masse job? Jamen, det er jo noget helt andet, end hvad jeg er vant til. Han er faktisk yngre end mig. Super cool fyr, og vi hygger, og vi har det sjovt op til stævnerne og til pressemøder og til indvejning, og de tager ud og træner sammen og så løber sammen og så det er ligesom en stor familie. Så. Er han også bokser? Ja, han har faktisk bokset 2-3 amatørkampe over i England og vundet dem. Man kan se en af dem på YouTube. Nu er du jo meget kendt her på Amager og mange andre steder i boksekredse. Hvad er det, der gør, at du bliver ved med at bokse? Fordi det er jo mange år siden, jeg lavede et interview med dig første gang. Jeg har bokset hele mit liv, og det ligger til mig, og det er som om, det bliver ved med at vende tilbage til mig hele tiden. Jeg kan sgu ikke rigtig slippe for det. Nu siger man jo, at boksetræningen, det er den allerbedste motion, man overhovedet kan få. Jamen, det er det også. Hvad går boksetræningen ud på? Altså, der er en del grundtræning, løbetræning, som er en del af boksetræningen. Så du har den formodende grundform. Masse teknik, masse sparring, masser af fysisk hård træning. Og man har gerne 2-3 træningspas på en dag, når man træner op til en kamp. Og så gælder det om at planlægge sin træning frem til kampen. Det er jo klart, om sommeren, der træner bokser ikke særlig meget, de nyder faktisk, de er fri, fordi de ved, hvad de går i møde om vinteren, fordi der er det ikke andet end hård træning. Og du skal også tænke på, hvad du indtager af kost og mad, og du må sige nej til en masse festligheder og en masse ting. Du kan ikke bare... Du er nødt til at leve efter nogle faste rammer, og sådan er det at være professionel bokser. Men det er vel hele året, at man skal passe på kosten, passe på formen, ikke? Du kan ikke slå til søren om sommeren, når det er, at du sådan slapper af. Og selvfølgelig, altså man skal jo leve en gang imellem, og det er jo også derfor, vi sidder hernede i dag på Café Femmen, fordi nogle gange så går mig og rødderne ned og spiller lidt dart og lidt kort og hygger os, og det gør alle sgu. Hvis man ikke får lov til at leve, så er det sgu for sur. Det har altid undret mig. Jeg kan huske en gang, jeg lavede noget med Brian Nielsen, og han sagde, at det var ligesom, at han havde fået en mursten i hovedet. Hvordan kan et hoved holde til så store, kraftige slag? Jamen, det giver jo som regel efter, når man bliver ramt, og man svejer lidt af i hovedet, men jeg har jo sådan en tro på, at som bokser, hver gang du bliver ramt, så ligger du en femmer i en bøtte, og lige pludselig en dag, så er den bøtte fyldt. Og så er det på tide at stoppe. Og jeg føler sgu ikke, at jeg har fået for mange på hovedet nu, så... Jeg har sagt til flere folk, at I må endelig prikke mig på ryggen den dag, jeg synes, det er for meget. Men altså, min karriere, der har sgu ikke fået så mange på hovedet, og jeg passer også på mig selv til sparring. Jeg synes ikke, man skal heller ikke gå og tage for mange på hovedet, og synes, man er en fanskab i træningslokalet, fordi det går sgu bare ud over en selv i sidste ende. Så det er vigtigt, at man passer på sig selv i den sportsgren, hvis man vil blive der lang tid. Og det må man sige, at jeg har været der lang tid. Jeg har haft mange skader, men det er som regel mine hænder og... øjenskader og flækket pande og alle mulige andre ting og muskler, der er reddet over, men de steder, jeg har taget for mange på hovedet, det har jeg sgu ikke.
Men er det ikke sådan inden for boksning, også selvom man, det gælder om at vinde kampen, at man alligevel har respekt for den anden part, så man ikke bare lige tværer en ud, ikke? Jo, men man tænker jo altid over, hvad man gør op i sådan en kamp. Dels fordi der sidder en masse ser fjernsyn, og der sidder en masse venner og hæpper på en i salen og publikum. Så det er jo klart, det er jo aldrig sjovt, hvis man ligger på ryggen. Men. Hvad med økonomien? Har du andet job end at bokse? Nej, jeg har nogle små ting, jeg går og ser lidt til, men ellers er det boksning, der er hovedindtægt. Og det vil sige, at den boksekamp, du har om 4 måneder, den skal du så leve af i 6-8 måneder? Ja, sådan er det. Ja, så skulle vi jo meget gerne have en sponsor på det tidspunkt også, ikke? Og hvad vi ellers nu laver af penge. Har du overskud til at gå ud og finde nogle sponsorer? Fordi altså, når man er helt på toppen, så får man de store sponsorer, når man er på nede og er forholdsvis ukendt, eller det er gået dårligt, så er man små sponsorer, ikke? Det er lige meget, om du er stor eller lille. Hvis du går ud og snakker med en sponsor nu, så er der finanskrise, og sådan er svaret alle steder. Altså, folk vinder hver en femmer i øjeblikket, og så alt er hårdere, lige meget om du skal forhandle boksepenge, eller du skal forhandle sponsorer, eller hvad du skal forhandle, så er det bare hårdt på grund af finanskrisen. Så ja, det må man jo tage. Jeg kan huske igen Brian Nielsen, da han i sin tid startede som bokser, så fik han 5.000 kroner til en bokselejr af City Låse. Og da han så var et rigtig, rigtig stort navn, der var han stadigvæk sød og rar over for City Låse. Og det han kunne få af andre sponsorer, det havde de slet ikke råd til at betale, men han var stadigvæk lojal. Jamen, nu har Brian været heldig med nogle andre sponsormuligheder, end jeg har været. Nu har jeg nogle kammerater, der har sponsoreret mig op til de sidste par kampe, og hvad jeg nu ellers har deltaget i. Men jeg går der og leder efter en hovedsponsor. Jeg har ikke haft en rigtig hovedsponsor på noget tidspunkt endnu. Jeg vil se, hvor svært det er at skaffe sådan en. Hvis nu der er sådan nogle firmaer, eller nogle, der har lyst til at sponsere dig, fordi de tror på dig, hvor skal de så henvende sig? Jamen, så skal de henvende sig til mig. På min e-mail rudimarkusen@gmail.com. Og så tager du fat i dem, og så siger du, det koster så og så meget, eller så og så lidt. Ja, altså, der er jo rimelig god reklameværdi i det lige nu. Sidst jeg boxede primetime på TV2 lørdag aften, der var 570.000, der så mig box på første stævne. Og hvad må der ikke er til næste stævne? Så det er forholdsvis lang tid, man er i tv, og det er god reklame.